Hej YouTube. Jeg vil så gerne vise jer, hvad et program, der hedder GeoGebra er. Og ja, det er det her. Jeg kommer nok til at bruge det i 5. klasse, måske. Vi vil se. Start. Og I kan selv downloade det, GeoGebra på geogebra.org. Og så kommer der sådan her lille fin ting frem. Som vi så kan bruge modsat piltaster på. Jeg har ikke rigtig fået noget problem endnu. Men det vi så kan gøre, det er, at I kan skrive koordinat. For eksempel, så kommer der en dobbelt. Bum! Så bliver der sat en prik der. Så hvis vi nu gerne vil have en blok herfra. Undskyld. Hvis vi nu laver en lille ting her. Okay. Så nu siger vi, at der er sat en masse prikker. Skal vi tage fra prik? Prik. Okay. Det næste, hvad vi gør, for at få arealet af det her. Ej, leverpakke, jeg gør bare altid sådan der. Jeg kan godt lide at gøre. Så kan vi gøre det en slags farve. Så har jeg en, der hedder polygon. Nu skal jeg også lige sidde og være lærer. Så det kunne godt være noget for jer. Hvis I godt kunne tænke jer at sidde og lave lidt. Lektier er rent faktisk ikke det eneste, hvad man kan lave herinde. Så jeg lige lukker det ned, så skulle jeg meget gerne have noget af mine dokumenter her. Så skulle jeg meget gerne have en AK47, og man kan gemme alle mulige ting herinde. Jeg behøver ingen betydning at gemme alting, hvad du laver, kun hvis det er ting, du godt gider at gemme, og du synes, det er sjovt. Det er det for det meste, hvis du godt kan lide sidde og lige at designe dine egne lille ting, eller bare sidde og tegne på en computer, hvis du nu gerne vil og drive tiden af. Det er hvad vi har her. Det er en AK47. Og ja, den har jeg siddet og lavet på det her GeoGebra. Og ja, det behøves ikke at lave et vildt stort arbejde ud af det. Jeg har bare lige lyst til en dag at lave en AK47. Så ja, det er de der problemer, jeg sidder og fumler med. Okay, nu vil jeg lige prøve at se, hvor meget. Okay, så fik du alle bogstaverne derinde. Tror jeg fik. Nå, men ja. Det er så det, hvad I kan gøre med det her, hvad der hedder GeoGebra. Og ja, I kan printe ud, og ja. Jeg har for eksempel nogle lektier her. Og så har jeg matematik, og så har jeg billede.
Nå. Men jeg må nødt til at slutte, så ja, I kan prøve det selv. Jeg skal måske lige vise jer, hvordan I downloader det. Det gør I simpelthen ved at skrive geo.org. Så kommer jeg ind på en lille fisk hjemmeside. Så jeg skal måske lige søge noget. Skal jeg bare søge GeoGebraer. Og så går I ind under den her, der hedder, hvor der står geogebra.org nedenunder, og trykker på den. Jeg har jo været inde og downloade det. Og herinde kommer der en hjemmeside, softwares, og det er gratis, skulle jeg lige så sige. Så kan I downloade det på en Mac-computer og alle mulige andre computer, som I ikke lige synes, I kan. Men hvis I bare har normalt Windows 7, så skal det være Java website. Eller lige det, hvad du rent faktisk har lyst til. Det kommer lidt af på, at du har Mac eller Windows. Det bliver sværere at lege med det. Og den her, det er der alle mulige underlige computere. Og det her, det er så jeg har. Og der skal du så trykke download. Jeg prøver lige at downloade det her. Behold. Så kommer det her Java her frem. Og så skal du bare lige stå det. Jeg skal lige tænke første gang. Og så kommer der noget, hvor der står GeoGebra. Det her, jamen. Så kommer du ind på det. Så har du. Men hvis du ikke har det, så skal du hvad er det nu, trykke run og alt sådan noget. Det vil jeg bare gerne råde dig til. Hvis du nu har det, så husk lige at tage det efter den computer du har. Og lad være med at trykke på Windows. Det ved jeg ikke rent faktisk ikke hvad er. Bare tryk på ja, hvis du har normal Windows 7. Ja, YouTube, det var alt for i dag. Håber I godt kunne lide at se mig sidde og hjælpe jer lidt med at tegne på en computer. Hvis I ellers har lyst til det en dag. Men ja, I kan gå ned. Jeg sender selvfølgelig link ud, hvor I selv kan downloade det. Og husk nu, I kan prøve det på et tidspunkt, på grund af det er rent faktisk super sjovt. Og I skal måske bruge det i matematik på et tidspunkt, når I bliver ældre. Farvel YouTube.